Peter Winther Borup, hvad er din funktion ombord på Norrøna? Jeg er shopmanager her, det vil sige, at jeg har ansvaret for den daglige drift af butikken her, samt udvælgelse af varesortiment og prissætning, markedsføring af de forskellige varer her. Hvilket sortiment lægger du vægt på? Vi har sådan set to grupper, kan man sige. Vi er jo sådan en traditionel tax-free-handel. Vi har alt det, som man forventer at finde i en rigtig tax-free-handel, inden for sprit, konfektyrer, parfume osv. Men så vil vi også gerne markedsføre os som nogen, der har et nordisk udvalg inden for specialiteter, hvor vi har nogle meget specielle og meget spændende vareprodukter. Færinger, de elsker engelsk chokolade Cadbury, men er der ellers andre afvigelser, når der kommer til færingernes smag, hvis vi sammenligner det med danskernes smag? Ja, det kan man sige inden for tøjområdet blandt andet. Det er lidt nogle andre varianter, som færingerne går efter, hvor vi jo har nogle af de førende mærker inden for islandsk og færøsk sweater osv. Hvis vi tager spiritus, går der meget spiritus her? Der går rigtig meget, det må man sige. Vi kan mærke, at vi er billigere, end man er rundt omkring på øerne og også i Danmark. Så man kan mærke, at I er et alternativ til vinmonopolet på Færøerne? Det må man sige, og vi kan fornemme en vis popularitet på det område. Må jeg spørge for kvinderne, hvilken parfume er den mest vældigt ombord? Det er helt klart vores celebrity parfumer. Alle kendiserne, der kommer med de nye mærker, hvor især den nye Sex and the City, der er på vej, den bliver en rigtig sælger, det kan jeg garantere. Vi tager mændene. Mændene er lidt mere konservative her ombord. Det er de klassiske mærker som Boss og Armani og Dior og så videre. Du selv, hvordan trives du ombord? Jeg trives rigtig godt ombord. Vi er jo en stor familie herude, og det må man sige, det er meget hyggeligt, for at bruge godt dansk ord, at arbejde herude på Norrøna. Tog det lidt tid til at vende sig til den høje søgang her i Nordatlanten? Ja, det gynger lidt mere, end det gør på land i Danmark, det må jeg indrømme. Men jeg er vant til det. Jeg har sejlet på Nordsøen før. Hvilke rederier? Jeg har sejlet hos DFDS, og så har jeg arbejdet hos Color Line. Men omgangstonen og kulturen i Smyril Line, den er helt klart meget mere behagelig. Mere familiær? Ja, det vil jeg sige. Man kan mærke, at vi er et lille rederi, men det er absolut positivt. Som kan blive større med tiden? Undskyld? Som kan blive større med tiden? Ja, det håber vi i hvert fald.